Hvorfor skal du som ejerleder drive din virksomhed i dag, så den kan sælges i morgen, uden at den føler sig sat til salg? Du behøver ikke at ønske at sælge din virksomhed for at ønske at eje en salgbar virksomhed. Grunden til, at du kan ønske at have en salgbar virksomhed, er fordi det kan blive din ultimative forsikring. Livet er uforudsigeligt. Alt kan ikke planlægges. Hvis der sker noget med dig, og du beslutter dig at sælge din virksomhed, så er det ikke tiden til at starte med at bygge en salgbar virksomhed. Men hvis du har en salgbar virksomhed, så har du alle kortene i dine hænder. Du kan køre virksomheden videre, vel vidende at du udbygger et aktiv og tilfører værdi. Du kan udnævne eller ansætte en ledelse, og de kan køre virksomheden uden din daglige deltagelse. Du kan sælge virksomheden til højestbydende. Uanset hvad, så har du alle kortene i dine hænder. Mit navn er Peter Sørensen, og jeg kan hjælpe dig med at udvikle din virksomhed, således at den bliver salgbar. Jeg har hjulpet ejerledere de sidste 15 år, som bestyrelsesformand, strategikonsulent og som virksomhedsmægler. Tidligere har jeg i mere end 20 år arbejdet med udvikling af virksomheder som strategirådgiver, administrerende direktør eller salgs- og marketingdirektør. Hvis du er interesseret i at undersøge, hvad der skal til, for at du kan drive din virksomhed, således at den er salgbar, så er du velkommen til at kontakte mig. Du kan også læse mere herom på ejerlederfokus.dk.